Velkommen til morgensangen her mandag den 25. januar. Der er nu 2 uger til, vi regner med, at vi skal åbne igen. Dagens morgensamling, den er jo ikke om en tegneserie den her gang. Det er heller ikke om en berømt opdagelsesrejsende. Nej, vi er kommet lidt tættere på vores egen historie. Fordi man kan sige, at den her historie, den startede egentlig, eller starter 2 forskellige steder. Det ene sted, det er inde i Risskov på psykiatrisk hospital derinde. Der ligger et stort psykiatrisk hospital. Og hvad hedder det? Der havde de rigtig, rigtig mange patienter inde. Den starter også herude på Djursland. Faktisk lige her, hvor vi sidder. Jeg sidder jo på skolen, Djurslands Folkehøjskole. I gamle dage så blev den også kaldt Hårmosegård, og i rigtig, rigtig gamle dage, der var det faktisk en fattiggård. Der var ikke noget, der hed socialhjælp dengang, så hvis man ikke kunne klare sig selv, så var der ikke andet at gøre, end at flytte hen på fattiggården. Og Drammelstrup her, det er simpelthen en gammel, eller hvad hedder det, Hårmosegård her, var simpelthen en fattiggård. Der lå fattiggård, så den spredt rundt over landet. Der lå også en ude i Dalstrup, lidt tættere på Grenaa. Men de her fattiggårde, det var noget, som efterhånden blev mindre vigtigt. Efterhånden, som vi begyndte at have lidt socialvæsen og sådan noget, så var fattiggårdene ikke en god forretning længere, kan man sige. Og man havde altså de her bygninger stående og tænkte, hvad kan vi nu bruge dem til? Og så var det, man fandt på, at man kunne lave dem til en del af statens sindssygeanstalter. Det hed det dengang, psykiatrisk hospital, det hed sindssygeanstalt. Så, hvad hedder det, man valgte simpelthen at gøre Hårmosegård her i Drammelstrup til en sindssygeanstalt for uhelbredeligt sindssyge kvinder. Og så tog man fattiggården ud i Dalstrup, og den lavede man til en sindssygeanstalt for uhelbredeligt sindssyge mænd. Så vi sidder altså på en gammel sindssygeanstalt lige nu her. Men det var en del af psykiatrisk hospital inde i Risskov. Og her er der så en lille forbindelse, fordi måske kan I huske, at jeg forleden dag fortalte om min far, der var spejder inde i Risskov. Og rent tilfældigt så var det sådan, at hans far, han hed Erik, og han arbejdede som plejer op på psykiatrisk hospital i Risskov. Hans mor arbejdede der faktisk også, hun arbejdede i køkkenet. Så her er altså en lille forbindelse til mellem mig og min familie og stedet, hvor vi sidder her, og den anden institution ude i Dalstrup. Men det var den ene start på historien. Den anden start på historien, den starter lige lidt herfra, nemlig ude i Ebeltoft. Det er sådan i den der generelle retning. Ebeltoft er jo en super dejlig by, og det er jo et af de steder, vi tit tager hen, også når vi er på ture, eller der er måske også nogle elever, der selv tager der ind og nyder den her dejlige by med Glasmuseet og Fregatten i Jylland og meget smukke bindingsværkshuse. Men i 1894, der blev født en dreng, han hed Louis Marcussen, og hans far var malermester, eller havde en malerforretning inde i Ebeltoft. Det var en rimelig rig familie, men det der med børnene, det gik ikke så godt i den familie. Der var mange af dem, som døde, og der var også en del af dem, der var handicappede. Men Louis, han startede nu godt. Han kom i skole, og i 1913, så det er altså lidt mere end næsten 110 år siden, der var han færdig med skolen, og så kom han i lære som maler. Og det gik også rigtig fint. Han var en god maler, og arbejdede så i en 10 års tid som maler i Ebeltoft og omegn.
Men vi ved ikke hvorfor, men han synes, at nu skulle han ud i verden. Der var jo mange, der i 1800-tallet var emigreret til USA, til Amerika, til Nordamerika, som vi også har snakket om på den tidligere morgensamling. Men på det her tidspunkt, så var det jo mere nogle andre steder, man emigrerede til, nemlig Canada eller ned til Sydamerika. Og Sydamerika, det var lige det, som Louis, han synes, at han skulle prøve. Så han tog afsted sammen med en kammerat til Argentina. Og der kom de ned, og det var sådan set meget godt. I Buenos Aires fik de job som maler og tjente lidt penge. Men så efter det, så var det åbenbart lidt svært at få et job. Så Louis og ham, hans kammerat, de splittede op. Og så rejste Louis rundt og prøvede at få job rundt omkring. Man kan nærmest sige, at han blev vagabund. Og han rejste rundt, og et af de steder, han var, det var, han var oppe ved sådan en indianerstamme noget af tiden. Men det var ikke super godt. Han var sultet, og hvad hedder det, i 1929, der havde han det rigtig, rigtig skidt. Han var paranoid, og hvad hedder det, troede altså, at folk var efter ham, og han havde ikke nogen penge. Så han tænkte, jeg må hellere tage hjem til Danmark. Nogen tænker, at det måske var det, der skete, måske var, at han var oppe ved de her indianere og fik nogle sådan nogle hallucinerende stoffer, sådan en slags narkotika, og det ligesom sat gang i hans psykiske problemer. Men han stod altså der i Argentina, han havde ingen penge til at komme hjem for, og så var der heldigvis mulighed for at få job som fyrbøder på et skib, der skulle hjem til Europa. Så det tog han. Og hvis I har hørt den allerførste morgensamling, jeg holdt her i foråret, det var om Peter Freuden. Han startede også som fyrbøder på en af de her Grønlands ekspeditioner. Nå, men Louis, han kom altså hjem til Ebeltoft, og de kunne godt se, at han var slet ikke den Louis, de havde sendt afsted. Han var paranoid, han var uligevægtig, og de synes ikke rigtigt, der var andet at gøre, end at få ham tvangsindlagt. Tvangsindlagt inde på psykiatrisk hospital i Risskov. Så der blev han indlagt, og der kom han til at tilbringe resten af livet. 56 år var han indlagt på psykiatrisk hospital. Han fik diagnosen skizofreni, og efter at de havde i 3 år prøvet at få ham rask, så må man sige, at han ville ikke være med til behandlingen, han ville ikke hjælpe selv, og hvad hedder det, de synes ikke, de kunne gøre noget. Så derfor så sendte de ham så ud til Dalstrup, altså det her fattige hjem herude i nærheden af Grenå, hvor de havde de uhelbredelige psykisk syge mænd. Så kvinderne, de var altså her på Hormosegård i Drammestrup, og mændene, de var ude i Dalstrup. Det var faktisk en god tid for Louis, som nu begyndte at kalde sig noget andet, nemlig Overtachi. Og det var sådan en fin måde at sige overtosse på. Han synes altså, at han var overtossen på det her psykiatriske institution. Men ude i Dalstrup, det var faktisk et ret godt sted, fordi at Overtachi, han var ikke låst inde, han kunne bevæge sig frit rundt. Han cyklede rundt i området, og i det hele taget så var de psykiatriske patienter der vist nok
ret vellidte blandt beboerne og kunne hjælpe med forskellige ting. Oatachi, han begyndte at tegne og male. Det var ikke helt så overraskende. Nu er vi jo så kommet forbi det her. Ja, fordi her har vi et af Oatachis billeder. Og det her billede, nu kan jeg lige holde det lidt tættere på, det forestiller psykiatrisk hospital i Risskov, hvor han jo også startede med at være indlagt. Og her der ser vi sådan en mærkelig figur, sådan en lidt engle, flagermus, spøgelsesagtig figur. Og det var nogle figurer, som altså dukkede op i hans historie, eller i hans hoved. Det var hele tiden sådan nogle lidt mærkelige figurer som dem her, og de havde én ting til fælles. Og det kan man måske se, hvis jeg får det endnu tættere på. De var alle sammen kvinder. I alle hans drømme og tanker, der var de her mærkelige kvinder, som måske var lidt inspireret af de her indianere eller noget. Her er et andet billede af de her, en af de her kvinder. Der er det blevet til sådan en tigerkvinde. Men han nøjedes ikke med at male den. Nej, han fandt også ud af, at han kunne lave papmaché der på psykiatrisk hospital. Man fik jo ikke ret mange materialer, man sådan kunne bruge til noget. Men gammel pap og papir, det kunne han få. Og så malede han på det, men han begyndte også at lave, og her bladrer jeg febrilsk for at se, om jeg ikke har et billede af det. Det har jeg selvfølgelig ikke fået printet. Pokkers. Han lavede sådan nogle rygedukker. Ja, det lyder mærkeligt, ikke? Men han lavede simpelthen sådan et langt cigaretrør formet som nogle af de her kvinder. Og så kunne han sætte hans cigaret ud i den ene ende af den, og så kunne han så suge i den anden ende. Men han lavede faktisk også dukker. Og det er da helt skidt med at finde rundt i mine billeder her. Der er i hvert fald et her. Han lavede dukker helt op i menneskestørrelse. De her kvindelige dukker, dem sov han sammen med, og hvad hedder det, når han cyklede sig en tur, så kunne han også finde på at tage en af dukkerne med på bagagebæret, og så cyklede de ud til stranden, og så svømmede han en lang tur derude, mens dukken sad og kiggede på det her. Der var mange af de her dukker, som var nøgne, og man kunne altså se lige op i skrevet på dem, og det var jo ikke alle, der synes, at det var lige passende, at man sådan kunne se underlivet på de her dukker, og at han skulle sove sammen med dem og sådan noget. Men, hvad hedder det, det gjorde han. Han var jo god til at male, og derfor så spurgte ham bestyreren ude på Dalstrup der, om ikke at han kunne male noget ned i deres kapel. Ligesom skolen her har et kapel. I gamle dage, når folk døde, så blev de lagt deroppe, inden de blev begravet. Så havde de også ude i Dalstrup et kapel, og det fik Oatachi så lov til at udsmykke. Jeg har fundet et enkelt billede her af udsmykningen, som den startede med at se ud. Og man kan se Jesus og nogle engle der ved siden af. Og det blev indviet. Præsten kom og tog billeder, og der var stor glæde over det her kapel, som nu var blevet så flot. Men så en nat, da Oatachi han lå sov, så fik han det, han kaldte en åbenbaring. Han synes, at Jesus har han talte til ham, og det Jesus han sagde, det var, at han ville ikke stå dernede ved de døde tosser. Der ville han ikke være. Så i nattens mulm og mørke,
så stod Oratachi op af hans seng og gik ned på kapellet og malede Jesusfiguren over. For den skulle ikke være. I stedet for malede han en nøgen kvinde. Jeg ved ikke, det var nok ikke lige hende her, som vi lige har set på. Men han malede i hvert fald en nøgen kvinde der i midterfeltet nede i kapellet. Fordi han synes, at kvinder det er simpelthen det mest guddommelige væsen. Da personalet kom ned og så, hvad der var sket nede i kapellet, så blev der selvfølgelig stor ballade. Det kunne man jo ikke have en nøgen kvinde til at stå der i midten, og hun blev straks syret væk og fjernet. Endte så efter noget tid med, at man overtalte Oratachi til, at han skulle male et nyt billede der. Og han sagde, jamen så malede jeg hele kapellet op, og det gjorde han så. Og den her gang malede han ikke nogen nøgen kvinde, men han malede Jesus sådan med ryggen til, som om han var ved at gå. Og det lignede meget, at Jesus stadigvæk var en kvinde. Så det blev ikke godt, det hele endte med at blive kaldet over, men jeg har læst mig til, jeg har ikke selv været derude og kigge, at det senere hen skulle være blevet restaureret, så man faktisk kan se, hvordan det ser ud der. Det er en af de ting, jeg skal kigge på, når vi skal i gang igen. Nå, men alt det her med at sove sammen med de her papmaché-dukker, tage på tur sammen med dem og nøgne kvinder og sådan noget, det blev lige lidt for meget for dem derude i Dalstrup. Og til sidst så sagde jeg, nej, det går ikke, du kan ikke være her mere, så du må tilbage til psykiatrisk hospital i Risskov. Så han kom tilbage til der, hvor min farfar han arbejdede. Det der med det seksuelle, det var jo altså noget, som påvirkede ham meget. Han var nok lidt vild med de der kvindefigurer. Og han synes jo altså, at kvinder var bare noget af det skønneste. Men for at få styr på det her, så bad han simpelthen om at blive kastreret. Altså få fjernet testiklerne, fordi det gør jo noget ved folks seksuelle drift. Det var ikke så ualmindeligt dengang, at man godt finde på at gøre ved seksuelle forbrydere, at man simpelthen kastrerede dem. Det blev han, men han var stadig ikke rigtig tilfreds med det. Og som tiden gik, så blev han mere optaget af det her med, at han jo i virkeligheden, man skal ikke klappe på mikrofonen, når man taler, undskyld, at han i virkeligheden gerne ville være en kvinde. Så nu havde han godt nok fået fjernet hans nosser, kunne man sige. Men han havde jo stadigvæk en tidsmand, og den synes han bare var noget modbydeligt noget, så den ville han gerne af med. En dag tog han et barberblad, og så besluttede han sig for at skære den af. Men det var alligevel lidt for stor en mundfuld for ham, fordi det der med at stå sådan et barberblad, man skal skære mange gange. Så det endte bare med, at han fik nogle sår. Og det var jo ret pinligt, synes han selv. Men han gik og tænkte over, fordi hvad kan jeg så gøre? Og ved I, hvad han så fandt på? Han gik faktisk ned på værkstedet, og der fandt han en hammer og en mejsel. Ja, der står mejsel. Jeg har tænkt, det må være et stenjern. Men fordi så kunne han lægge hans tissemand op på bordet, og så med et resolut hug den af. Og det gjorde han. Det er jo helt vildt. Altså. Jamen jeg kan så ikke forestille mig, hvor ondt det må gøre, og hvor svært det har været at tage den der beslutning.
Så nu havde han ikke nogen tissemand mere. Det var... Det synes han faktisk var godt. Men det der med at være kvinde, det var nu altså... Han var stadig ikke en rigtig kvinde. Og han søgte så om at få lavet et vagina, altså få lavet en kunstig skede, så han ligesom var en mere rigtig kvinde. Og det fik han faktisk i, hvad hedder det, 1954. Ja, jeg må undskylde, jeg kan se, der er nogen, der synes, det lyder voldsomt, det her, det er det også, og det er også lidt, måske, småfrækt. Jeg synes ikke, det er frækt, men der er jo nogen, som har det på den måde, at de synes, de er født i en forkert krop og godt kunne tænke sig at være et andet køn. Og det var dengang, der var det meget, meget svær situation at være i. I dag der er der jo sådan, at man kan komme ind på Rigshospitalet på deres seksologiske klinik og finde ud af, om det virkelig er noget, man mener, og så kan man jo få en operation der. Men nu var han altså der i 50'erne kommet så tæt på at være en kvinde, som han nu kunne være. Og han er også blevet en ældre mand. Jeg har ikke nogen billeder, hvor han er ung, desværre. Men her kan man ligesom godt fornemme, at han ser, det ligner jo en ældre dame, der sidder her. Oratachi, eller Louis, som han hed. Men han var jo fuld af fantastiske idéer. Det er jo lige ved, at man kunne sige, at han var vores eget svar, eller Danmarks svar på Leonardo da Vinci. For han synes jo, tænkte også, jamen, man kan lave en maskine, der kan flyve. En helikopteragtig indretning havde han tegnet her, og han fik faktisk en af overlægerne på hospitalet til at være betalt materialerne til at prøve at bygge den her. Og her kan jeg jo se Oratachi med en del af byggeriet, der man kan se propellen her op for oven. Den kom, kan man nærmest sige, selvfølgelig ikke til at flyve, men hvad hedder det? Det var nu alligevel mange fantastiske idéer. Der er også en anden historie om, hvordan han lavede sin egen dampmaskine, mens han var ude på Danstrup. Så han var altså sådan en opfinder. Han var maler, han var opfinder, han var kunstner. Og efter han så var blevet endnu ældre, op i 70'erne, der kom han så faktisk på den tanke, at det der med at være kvinde, det var måske alligevel ikke sagen. Så nu besluttede han sig faktisk for at blive mand igen. Altså, så meget mand, som man nu kan blive. Han havde jo ikke hans tissemand mere, og han havde fået det her kunstige vagina. Men hvad hedder det? Han kunne i hvert fald opføre sig som mand, og hvad hedder det? Blive tiltalt som mand. Og selvom han jo altså brugte al den her tid, nu ser vi lige et par billeder mere, inde på psykiatrisk hospital, så blev han jo faktisk kendt rundt omkring. Og i 1979, der blev han inviteret til at udstille over på Louisiana i Humlebæk, altså et rigtig, rigtig kendt, berømt kunstmuseum. Og Oratachi, vi ser et billede mere her, det er sådan et, der ikke er så frækt, kan man sige, fordi at hun har tøj på, en sommerfugle kvinde. Han dør altså i 1985 i en alder af, hvad hedder det, 90 år, inde på psykiatrisk hospital i Rigskov. Mange af tingene fra den senere periode findes stadigvæk
Og faktisk så er det sådan, at her kan vi se, hvor Itachi seng med nogle af hans dukker. Så nogle af hans ting findes, altså mange af hans ting findes stadigvæk. Og i dag er der faktisk noget, der hedder Oratachi-museet inde i Aarhus. Det lå i mange år ud på Psykiatrisk Hospital i Risgård, men nu er Psykiatrisk Hospital flyttet ud til Skejby. Og Oratachi-museet og museet om Psykiatrisk Hospital, det ligger i øjeblikket op på Katrinebjerg i Aarhus Nord, men skal senere flytte ud på den gamle journalisthøjskole. Men der kan man simpelthen komme ind og stå ansigt til ansigt med hans figurer og tegninger og så videre. Det vil jeg absolut anbefale, hvis I har en dag i Aarhus, når museerne engang de åbner igen, så tag ind og se Oratachi-museet. Det er helt utroligt, hvad han har lavet af figurer og tegninger og haft af idéer. I det hele taget så var der mange af dem, der var indlagt på Psykiatrisk Hospital, der havde tid til at være kunstnere. Hvis jeg havde husket det, havde jeg taget en du med, som en af de andre psykiatriske patienter har lavet som gave til min farfar. En du, hvor han har siddet og broderet illustrationer til H.C. Andersens eventyr. Desværre så fik min far aldrig nogle gaver af Oratachi, men han fik nogle forskellige ting af en, der hed Stål, som man også kan læse eller se noget af inde på psykiatri eller på Oratachi-museet. Nå! Så vil jeg bare sige tak for i dag. Jeg håber, vi ses igen på onsdag kl. 11. Kan I have det rigtig godt så længe.